Hos Aros Forsikring er vi ikke bange for at tage springet. Det er dog ikke nødvendigt at springe ud fra et fly for at mærke adrenalinen. Men vi tør at udfordre os selv og tænke stort og bringe energien ind i arbejdet. Vi leder lige nu efter vores næste backend-udvikler, der vil med på rejsen. Vi ved, at teamet er vigtigt for at lykkes. Hos os vil du møde et hold med stærke kompetencer i form af projektledere, forretningsudviklere, backend-udviklere, frontend-udviklere, testere og IT-supportere. Vi har derfor et stærkt fundament for at hjælpe dig i gang, så du bliver en af eksperterne på holdet. Vi arbejder tæt sammen, banker på chefens kontor, når der er brug for det, og har derfor kort vej til beslutningerne. Hos os er der fart på den digitale udvikling som en helt central del af forretningen. Du vil som backend-udvikler hos os opleve en afdeling, der arbejder tæt sammen med resten af forretningen. Det betyder, at vi blot kan gå ned ad trappen for at se resultatet af det, vi udvikler. Hej og velkommen. Aros Forsikring. Hvad kan jeg hjælpe med? Vi vil være det mest anbefalede forsikringsselskab, og det bliver du et vigtigt led i. Hos os arbejder vi hver dag på at gøre morgendagens digitale oplevelser endnu bedre for de 75.000, der er forsikret hos os, og de knap 100 medarbejdere, der er en del af vores hverdag. Du vil derfor være med til at skabe udvikling og drift af vores platform, så vi kan give den bedste service til vores kunder og lave selvbetjeningsløsninger, der gør det let at være kunde hos os. Hos Aros Forsikring er vi et team, der handler, lærer og udvikler os sammen. Skal du med på rejsen? Så ansøg nu. Vi glæder os til at se dig.